Så skal det handle om erektil dysfunktion. Og jeg begynder lige med at definere det udtryk for dig. Erektil dysfunktion er manglende eller svært nedsat evne til at opnå eller opretholde erektion, altså rejsning af penis. Så penis ikke kan opnå den nødvendige hårdhed, og den hårdhed ikke varer tilstrækkeligt længe til at muliggøre samleje. Erektil dysfunktion er forholdsvis almindeligt, og forekomsten stiger med alderen. Lad os lige tage et par tal. En meget stor og ret ny dansk undersøgelse har vist, at 43% af seksuelt aktive mænd mellem 15 og 89 havde oplevet rejsningsproblemer inden for det seneste år. Det var dog kun 7%, der oplevede det ofte eller hver gang de havde samleje eller forsøgte på at have samleje. En anden undersøgelse har vist, at blandt mænd fra 55 til 59 år havde omkring 45% intet rejsningsbesvær. Knap 35% havde minimalt rejsningsbesvær. Omkring 10% havde moderat rejsningsbesvær. Og godt 10% havde komplet rejsningsbesvær. Måske kender du begrebet impotens, som stadig bruges en del om manglende evne til at få eller opretholde erektion. Det udtryk bør du faktisk undgå at bruge i det sundhedsprofessionelle arbejde, fordi udtrykket er forbundet med nogle ret negative associationer. Jeg bruger selvfølgelig her betegnelsen erektil dysfunktion. I videoen vil jeg fokusere på risikofaktorer og årsager til erektil dysfunktion, og på, hvordan man kan behandle og forebygge tilstanden. Du vil i løbet af videoen komme til at lære om blandt andet de her faglige begreber. Svulmelegemer, nitrogenmonoxid, aterosklerose, som betyder overforkalkning, prostatektomi, psykosociale faktorer, penisvisdom, PDE5-hæmmere og sildenafil. Vi skal først lige se nærmere på, hvad der egentlig foregår ved en erektion, altså erektionens anatomi og fysiologi.